vi bliver pillet ud her. Kan køre? Kør, nej, kør. Nej, kør. Det kan vi ikke, ven. Vi skal. Endnu! Nu er det modsatte spor, Altså, de er oppe på den anden side af tunnelen. Vi skal hjælpe, kom. Hurtigt, alle sammen kør. Nu kom så. Let's go, kør herop, Asko. Eller bare lige en, der er kør op lidt. En til nu! Nice, jeg er kun hjælp, kom nu, gutter. Tre nu! Tre mig nu! Kom nu, gutter. Fucking spis! Kom nu. Fucking 3 mænd nede, mand! Hvad fuck kan de, mand? Hjælp. Ja, nice. Jeg skal hjælpe. Ned på den hvide næren. Der er foran. To, ind i! Kommer. Pres.